Nom. It's a monster! Sorry! There's a monster coming out! Monster! Come to farm, man! Men det var fordi, jeg var på vej ind, så var den på vej ud den anden fra den anden vej. Ja, han var gået til at lyse dig. Nå ja. Det er ikke, om man kan spørge dig, right? Det er det, jeg synes, det er det. Det er det, jeg synes, det er det. Okay, stopper det. Stopper det. Lige to sekunder. Jeg skal lige hen til X-Lab, og så... Bright, sådan op. Åh, oh, den kender jeg godt, den her. Ja, det var den, jeg snakkede med mig. Den har jeg hørt, den er syg. Ja, den kender du godt om. Hva? Er det? Det er med en anden... Nå, det kan jeg ikke. Han midter bare i den syge. Ja, det midter om Pyro. Prøv at komme ind fra kameraet igen. Så kan godt være, at vi kan se jer nu.
Du har ændret et eller andet med farverne. Ja, men det er også det. Jeg prøver at gøre lidt mere lys. Det er bare blevet ret. Nej. Right. Ja, det er da min. Åh, det er den der kulde, den har jeg også set. Ja, okay. Ja. Måske er det under en gang, der lånede. Den er rigtig god. Det er super, det er faktisk rigtig god. Ja, den kan jeg godt. Den er godt. Ja, den er godt. Nej, det er det ikke. Det er helt bare. Det er sådan en almindelig hverdag, sådan en almindelig hverdag, der er ikke sådan en. Men det er ikke bedre, prøv at se her, det er ikke bedre sådan her. Før var det sådan her, før var det sådan her i går. Ja. Så ser vi brightness, og så sætter vi lidt styrken op der. Ja. Er det ikke bedre til, kan vi ikke bedre se det nu? Jo, ja, lad mig lige se. Hvad er det? Sådan der. Men man kan kunne, så kan man ikke se, at den tænker bare med. Nej, det er ikke. Men det er sikkert uafhængig af skolen. Åh, Tommy, den her, den her, den vil jeg så gerne se. Åh, hvorfor? Ikke se mig. Ja, det er på den. Nej, jeg har lige set det her på den. Where did the siren go? He left us in a quine to last us a lifetime! Or at least until tomorrow! We nu bare pusse en stone face, jeg får kun ligget nu. Jeg er nu rigtig badass. Ja, nu er badass. Badass move back, what's happening? Oh, it feels just right. Alright, but I'm going. My chest is going to burst. Stop. My God, Wilhelm, do something! Except we're not getting out of here. How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here! No, damn, yeah. Move! Too long! Indeed. Hvad laver den? Sådan der er dumme. Sådan der. Jeg siger, at Barrow ser ud. Jeg siger, at de er gode. De kæmper. Flot. Nu bliver du også på Barrow. Tak. Så? Hvor beautiful er her Bell. Det er fordi han får Bell i hovedet. Nå. Hey. Nå, fint nok. Så kan jeg lige bruge lidt tid for at indstille den her igen. Det resetter den. Så kan man ikke se så meget af mig, men hvis jeg skruer lidt op, så kan man godt se mig. Man kan bare ikke se også bag baggrunden. Nå, men det kan man heller ikke, hvis man gør sådan her. Nej, slet ikke. Nå, ja. Jeg kan ikke se dig. Nå, men det er op, så det bare gør sådan der, er det ikke? Jo. Jo, jo. Jo, det er bedre. Jeg ser hvor meget hurtigt jeg bliver bange, ikke? Hold kæft, man. Okay, rolig nu, Alexander. Det går. Det var jo ikke, vi kunne
Men jeg kan godt spille Left 4 Dead. Hvordan? Nej, jeg har ikke Left 4 Dead, men jeg kan bare roligt i bygge det så. Jeg kan ikke spille Left 4 Dead. Åh nej. Heyo! Oh, fuck! Det er bare det, hvor vi var til at lukke det. Ja. Men jeg regner med, at du... Ja, det er sådan live. Hva? Det er bare, at du ikke har lukket sig, at du ikke har lukket. Ja, jeg kan ikke kalde det en hy. Ja. Hvad skal vi have? Jeg har mest mange af deres shit. Kom nu! Hvad skal vi? Det ved jeg ikke. Men mig? Ikke mig, fordi jeg er det. Du kan bare køre og bare acceptere mig, så. Nå, nice. Hvad skal jeg? Fortæl mig, hvad jeg skal! Det var Sile! Hvad skal jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg skal! Hey, Sile! Sile, kan du møde jer? Ja. Vi kan ikke! Så er vi så afgivet! Måske da... Vi kan jo ikke, kan det? Lad os se! Ja, så er vi så afgivet! Kom nu! Okay, okay, lad os prøve! Vi kan jo ikke, det flytter sig! Okay, flyt den! Hvor er Sigurd? Kan du huske sidst, at vi snakkede det, der jeg ser at gøre? Det er med dog. Og Tommy! Nå, dog! Det gør jeg ikke lave dem på det. Du er en sig på mig. Nå, det er jeg. Ah, endelig! Det er din Jeg kunne ikke lide det. Tak, Sten. Ah. Nå, jeg skal gå samtidig med... Åh, oh my god. Jeg kan godt have sagt det godt. Ja, okay. Jamen, jeg vidste ikke, jeg skulle gå samtidig med, at jeg flyttede dem. Jeg tror bare, jeg kunne ligesom kaste dem, faktisk. Ej, det lyder godt, men nu kan jeg komme ud, kan jeg? Abo, du kigger bag ved det regnet, så kommer flere. Nå, nu kan jeg flytte. Boom! Yeah! Jeg kommer!
Og bag ham. Hvad så nu? Tak, det kan jeg jo ikke. Nå. Det er ikke så meget. Ja, det er bare vores. Ja, det er... Nå, det kan vi godt ind på. Ja, det er bare... Ja. Sådan der. Så kan vi se os lidt bedre. Kan vi se jer nu? Ja. Nice. Hvad er det der? Klar og brakkøl. Nå, lige meget. Men tak for sig. Ja, det er Okay. Jeg er oppe i trappen igen. Jeg ved ikke, hvad skulle jeg? Yeah.
Okay, det har jeg også prøvet. Det er så godt. Det er altså motorfart, der er noget. Jeg går også skidt. Jeg aner ikke, om det går rigtigt. Åh, jeg kunne lige tage om noget. Hey. Jeg kan tage den der. Der var du. Yay, plade. Det kan stoppe uhyrene væk. Okay.
Ligesom en byrdebold her. Et harol. At der går op det skis. Et harol går det begæld. Lækker det her, når det er der. For it, but you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness? That is, stay close, be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Dandel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Oh,
Jamen, det er det jo. Ja, det kommer på Twitch. Ja, det er det. Jeg tror ikke, det var op. Så... Jamen, det er det også. Men det kan du gøre, det er jo. Altså, du kan optage noget på computeren og livestream. Og den er jo på livestream, så det kan du stopper, så Nej, jeg mener ikke på Twitch og overføre den til Facebook på den måde. Eller undskyld på til YouTube. Ja. Det tror jeg i hvert fald, at det er. Jeg kan lide, at jeg sådan, som jeg ikke bange med den, når jeg indvendte sig. Ja, ja, ja.